Så her kan I se, at det er Stage 6 CNC Drive med Lossy Wingbow. Og der kan man se, at remskiverne der er rimelig store. Derfor tror jeg. Og der står ikke med Lossy nogen steder, så vidt jeg kan se på dem. Men det igen, der er et tegn på det der. Med Lossy her, med Lossy kobling, Delta Clutch inde bagved, den nye. Med Lossy wire. Og med Lossy remskiver. Så der er sgu ikke noget fusk her. Så det er sgu bare $10. Og her kan man se. Nej, det er sgu nok lidt svært at se, men det der står i hvert fald med Lossy Delta Clutch 107, med Lossy MHR Orange og med Lossy RS 24. Og så er der min kickstart-pedal der, som I kan se. Multimeter, som sidder på. Så er der spacer kit på selvfølgelig. Pinbolt til det er helt lortet. Så her er der faktisk alt til det. Så kan I se.